Lige præcis. Han kan glæde dig til. Det kan de. Han er en crazy guy. Vil I se mere? Ja. Det er godt. Prøv at høre, Cooper, må jeg lige sige en ting. Jeg synes igen, vi lige skal rose folk. For sent var I søde ved jeres kolleger. Det er det, der gør det her til en festlig aften. Det er også jer. Giv lige jer selv en hånd. Jeg synes, I er rigtig gode til at bakke op. Tak skal I have. Det betyder rigtig meget for de optrædende. Og næste optræden har du lige set, hvad der står. Men han har taget fanklubben med. Det er fantastisk. Hvis I lige holder skilten op og vender jer den anden vej, numse mod os. Sådan der. Det er rart, at du har taget sin familie med. Det er dejligt. Og jeg håber også, at det er stadig rigtig nok Jussi. Jamen det er det. Jussi. Men det er en funny guy. Jamen det er han. Ja. Det er han. Det kan Og jeg glæde når han kommer til at stå her, op ad den her baggrund, så tænker jeg på Jussi. Ja, det er. Men altså, det holder vi for os selv. Men her, der siger vi bare, mine damer og herrer, tag godt imod ham. Her har vi Jussi. God aften, Siemens. God aften, Jussi. Hej, det godt. Jeg er stand-up jomfru. Det er min første gang det her, så jeg er lidt bange for, at jeg kommer til at gå for hurtigt frem og afslutte for tidligt. Vi har det godt her i Siemens, men vi har også lidt nogle problemer engang imellem. Lidt nogle udfordringer. Kender I det, når PC'en ikke helt vil det, man selv vil? Ja. Her den anden dag, der skulle jeg lægge en vigtig meddelelse på C-Web fra direktionen. Men jeg kunne ikke logge på min PC. Så jeg ringer til helpdesk. Bibu bip. Yes. Yes. You are speaking to Sanjeev. This is IT helpdesk. How may I help you, sir? Det er min PC. Jeg kan ikke logge på. And what do you do? Jeg prøver at lægge en nyhed på C-Web, men jeg kan ikke komme ind. When do you need your PC? Nu. Okay, sir. Please check. The cable is connected. And the power button is pressed on. It's the one in the top right corner of your laptop. Ja, der er masser af strøm på, og der er stik i dåsen. Jeg kan simpelthen ikke logge ind. Er jeg den eneste, der har det her problem, eller er der andre, der også har ringet, eller hvad? I check for you. You call back tomorrow. Nej, jeg skal altså bruge den nu. Jeg skal logge ind nu. Det er vigtigt. Okay, så. Okay. I forward you to second level support. Bip. Ja, hallo. Det er Fritz her. Er det dig, lille Paul? Ja, jeg er skidefuld. Nej, det er Jussi. Nå for fanden. Det var godt, I ringede. Jeg har lige fået et nyt fjernsyn. Og jeg kan fandme ikke finde ud af at indstille de her sådan, kanaler. Jeg leder efter hende der ballondamen der, og jeg kan ikke finde hende. Hvor er hun henne? Hende der med ballonerne? Hvad fanden er det, hun hedder? Det er hende der bokserens søster. Linse Kessler, ja! Nej, Jesper. Jo. Nej, det er Jussi fra Siemens. No, miss, not right now. I am speaking to Jussi. Undskyld, det var min au pair.
Nej du, hvorfor tager du ikke en vogn og kommer hen til mig? Det bliver knaldhamrende hyggeligt. Så ordner jeg et par flasker Cabernet Sauvignon. Og så kommer lille Paul også senere med nogle au pairs. De er helt friske. Fritz, nu må jeg hellere lykke med kanalerne, men jeg skal simpelthen på min PC. Bibu, bibu, bip. Hallo? Det er viskeleder. Er der nogen frække piger på linjen? Det er viskeleder. Viskeleder. Frække piger. Er det træfpunktet, det her? Er det ikke helpdesk? Undskyld. Farvel. Bibu, bibu, bip. Yes, hello, this is Vladimir speaking. This is ID Help Desk. How may I help you? Det er Jussi. Jeg kan ikke logge på min PC. Kan du hjælpe mig? Yes, you need to put the power button and press it, and then take the cable and push it into the socket in the wall. Ej, nu må I simpelthen holde op. Hvad er det her for noget? Er det helpdesk? Skal jeg ud og have fat i en ny PC, inden jeg kan løse den her opgave, eller hvad? Aha! You need new PC? You come Moscow. You work my uncle Sergey. Listen. You get standard equipment, one pair of gloves, semi-automatic weapon, and black plastic bag. You work Sergey 2 months. He give you new PC, no problem. Jeg er simpelthen nødt til at logge på den her PC. Nu må du altså stille mig videre til en, der virkelig kan hjælpe mig. Jeg må helt op til toppen. Jeg vil helt op. Okay. I forward you to top level support, sir. But this is your last chance. Det lyder godt. Bibu, bibu, bip. Ja, hallo. Detta är Joka Bertola. Er det dig, Jussi? Tager du med pepperkakkuja, så skal jeg hjælpe dig med din PC. Jeg tager pebernødderne med og kommer med det samme. Vi ses. Tak for i aften. Sådan, mine damer og herrer, Jussi! Og det var musik i pølsen, som Thomas kaldte det. Ja. Men lige nu og her, der får du dine 4 kollegaer med ind på scenen her. Lad os lige hilse på dem. Lad os hilse på dem alle sammen. Ja. Superwoman i spidsen. Signe. Ja. Så har vi Henrik. Mr. Cool. Så har vi Laust. Ja. Mr. Elegance. Ja. Mr. Rockstar. Laust. Og så mangler vi. Vi mangler en. Vi mangler Jesper. Det er lige præcis det, vi gør. Men der var han. Ja. Godt. Jamen altså, så lad os lige starte med at få det her afviklet. Har I en telefon? Er der nogen, der har Siemens telefoner?